Mikke, hvad sagde vi ikke nu? Er det ikke nu, vi så starter? Ja, det er det, vi gør. Og så når vi så meget, vi nu lige kan på et kvarter, og så stopper jeg midt i det hele, og så er det det. Så midt i en sætning. Og så vender vi tilbage kl. 7 i aften igen, jo altså efter afhånden. Ja. Så punkt 5. Et eksempel på rådet, så MI's argumentation for MI's brug af den overdraget ophavsret, og herunder det, jeg kalder for den apostoliske suggestion, og så et modsvar til MI's retningslinjer for værkets udgivelse. Hvad? Ups. Nå. Og grunden til, at jeg også går så meget ind i det med ophavsret og udgivelse, det er jo form og indhold. Det er jo, hvad har vi at gøre med et værk, der skal fysisk manifestere sig, som først som A-viden. Skal vi lukke døren? Kan vi dæmpe os lidt her? Nej, vi lukker bare døren. Så, tut. Markus, skal der også optages det her? Yes, det er ikke optaget. Jeg tror, det bliver optaget. Jeg tror faktisk, at pausen blev optaget. Nu må man lige klippe det lidt. Det her er hentet fra en forhenværende rådsmedlem og en mangeårig medarbejder på instituttet. Og skrevet i forbindelse med den intellektualiserede kristendom, altså den udgivelse fra 2004, som er at udgive uafsluttede arbejder, altså manuskriptformer. Men det er jo også samtidig en holdning, der gennemsyrer den måde at udgive det samlede værk på, det tredje testamente. Holdningen er den samme. Så her står der, før udgivelsen af det tredje testamente, den intellektualiserede kristendom i december 2004, opstod den myte eller det rygte, at Martinus havde sagt, at der ikke skulle udgives mere efter hans død, og der allerede var udgivet nok. Og det dokumenterer det ikke myter, men selv i dag bliver denne myte præsenteret som en sandhed, og så kommer vi til, der imidlertid ikke stemmer med de oprindelige kilder og erfaringen på Martinus Instituttet. Så nu skal vi gå ind på de oprindelige kilder og hvad er erfaringen. Og det fremgår helt klart af båndoptagelser fra 7 års bestyrelsesmøder, at Martinus ønskede, at hans efterladte materiale blev bearbejdet, vi skal først se på bearbejdet, eller reguleret af andre, så det kunne udgives. Og så bliver der refereret til gavebrevet. Og gavebrevet ligger og lurer i baggrunden også her. Jeg kommer ikke så meget ind på det, men på et tidspunkt, så kan andre eller jeg eller flere gå ind i gavebrevet og analysere det i forhold til ophavsret for eksempel. Vi går lige ind og ser på, hvad står der så i de rådsreferater, der bliver sagt som kildehenvisning af det forhåndværende rådsmedlem om bearbejdningsarbejder. Jamen, det er om bearbejdning af foredrag af Martinus til Kosmosbladet. Det har ikke noget at gøre med udgivelsespraksis af manuskripter eller i det hele taget af det tredje testamente af værket. Og så er det om et økonomisk spørgsmål, og det er om ubegælder, og ikke et ondt ord om ubegælder, men det er ikke noget at gøre med, hvordan værket skal udgives. Hvordan man skal forholde sig til udgivelsen af værket. Og så er det om økonomi i udgivelser. Det er stadigvæk ikke noget omkring. Så de oprindelige kilder er i hvert fald ikke eksisterende i forhold til bearbejdet. Så må vi se på ordet reguleret i søgeresultatet. Og det er jo, hvad jeg har fundet frem til ved at søge på rådsreferaten. Det kan være, at jeg har søgt forkert, men det er i hvert fald det, jeg har kommet frem til. Der ligger jo hele tiden det, at det kan være, at jeg ikke har fået det hele med.
Men der er i hvert fald om betaling af annoncebevis, og så er der med radiatorer, og så er der lysbilledeapparater, og så er der frivillige arbejde, der kan reguleres. Det har intet at gøre med verdens udgivelse. Og så er det heller ikke helt noget med, at verdensværdierne skal blive reguleret, og så er det noget med noget regulære spørgsmål. Så kommer der én eneste citat fra Martinus omkring at regulere om udgivelse, og jeg læser det lige op. Det er fra 1980, Martinus. Det hele bliver styret af forsynet. Det har taget en forfærdelig tid med den bog. Sådan har der jo aldrig været med i andre bind, det er om det evige verdensbind 4. Hver gang så kommer jeg ind på store analyser, som slet ikke passer til den bog, og så begynder jeg på en anden analyse. Så bliver den også for stor. Jeg har sådan en masse stof liggende. Måske kan jeg nå at skrive det fjerde bind færdigt, og måske kan jeg så. Nogle andre jo godt. Stoffet kan godt reguleres. Andre kan måske godt skrive dette stof for sig selv. Sådan ligger landet hos mig. Så jeg læser, hører en stor tyven. Så jeg vil ikke sige, at det fremgår helt klart af båndoptagelser fra 7 års bestyrelsesmøde, og Martinus ønskede, at hans efterladte materiale blev bearbejdet eller reguleret af andre, så det kunne udgives. Så argumenter for MI's brug af den overdraget ophavsret fortsætter med ganske enkelt L, prik, punkt og latin. Henvisninger til fiktive kilder eller ud fra erfaringen på MI, det er mytedannelsen. Først ses der igen på de fiktive kilder, og så ses der til sidst på erfaringen, og det er det, jeg kalder for latin, mytedannelsen. Så det er altså imod Martinus' linje at udgive en intellektualiseret kristendom, og selvfølgelig også hele håndteringen af måden at udgive verden på. Og det har jo så bare fortsat med symbolbog 5 og 6 efter 2004, og nu er det så Gram Kursus og i overensstemmelse med Martinus' eget ønske var det råd, der skulle have det fulde ansvar. Nu er vi altså i MI's, altså det er MI, der udtaler sig her på, altså det er en person på MI. Han sagde, efter min bortgang er rådets vilje min vilje. Så spørgsmålet var jo rent praktisk, hvad der efter bogudgivelsen af det tredje testamente livs bog skulle ske med alle de efterladte manuskripter. Og det er jo ikke kun et spørgsmål om de efterladte manuskripter, det er jo også hele værket. Ja, svaret findes ganske enkelt på alle de båndoptagelser, der blev indspillet i rådsmøden. Og her kan Martinus klart udtryk for, og det er en gentagelse af en anden sætning i den samme artikel, Kosmos fra 2012, at de skulle bruges til publicering. Han ville, at de efterladte manuskripter skulle rettes, bearbejdes, reguleres og færdiggøres af andre til udgivelse. Så vi går simpelthen ind og ser på. Nu kan jeg ikke se, hvor lille nok er henne. Det er ulovlighed. Så vi ser først på ordet publicering, og det er om navn og annoncering i Kosmos, og meddelt som studiegruppe kredse i Kosmos. Og så er der en del hits på notarius publicus. Det er sådan noget arvemæssigt, at instituttet arver. Der er ikke noget omkring, altså udgivelsespraksis. Så det kan vi godt krydde sammen. Så har vi rettes. Hvad står der? Fordi det står, der er stoppet, og Martinus klart gik udtryk for, at det er ganske enkelt på alle båndoptagelser. Jamen, det er om at finde en person, der skal skrive en biografi om Martinus. Det er ikke rigtigt, altså det er ikke rigtigt omkring, hvordan man skal udgive værket. Og så er det om arbejde med at skrive strukturen. Og det er måske det at skulle afslutte, altså ufærdige arbejder. Det er at skulle afslutte strukturen. Men så er det da godt, at Christian Wallström 40 år efter har gjort det. Så har vi det med at rettes. Det er om at rette i andres oversættelser fra dansk. Og der kommer der nogle rigtig fine sætninger i rådsreferatet. Det er så ikke Martinus. Men jeg vil heller ikke tro, at det kan være så vanskeligt at overbevise forskellige oversættere, fordi det ikke er i overensstemmelse med originalen, hvis man skal rette i deres oversættelser. Og det der er, at man fuldstændig selvfølgelig tager udgangspunkt i, at man skal så oversætte ud fra originalen af værket. Jamen hvad ellers? Og originalen af værket, det er jo det, Martinus har skrevet og udgivet. Form og indhold. Form og indhold. Så. Og så står der også her,
et rådsmedlem, vi blev enige om, at der ikke må rettes andet end stavefejl, den dag du ikke selv kan udtale dig om det. Og det har jeg så skrevet almen forståelse form. Og så går de lidt længere ned, og så er der noget omkring det med under- og overbevidsthed i det i verdensbillede og psykobog 5. Og det er så almindeligt forstået som indhold. Og der er det jo, at Martinus lever, og han kan så sige ja til den kultur. Men det er almindeligt forstået som indhold. Jeg kommer senere ind på form og indhold. Det er ikke kun den måde, vi kan forstå de to begreber på. Og så er der et rådsmedlem, der siger, det er vedtaget, at der må intet rettes i bøgerne. Og så er det omkring prissættelse i livets bog. Og så siger Martinus, nej, det skal vi ikke rette. Dengang man indførte det med små bogstaver, der var jeg midt i skrivningen af livets bog, og så kunne jeg ikke begynde at skrive med småt. Så det er jo, at livets bog hænger sammen med Martinus' talesprog her. Og så er det om gennem oversættelser, altså hvordan man skal rette i oversættelser. Der er ikke nogen omkring udgivelsespraksis. Vi går helt på færdiggøre, fordi Martinus gav klart udtryk for i rådsreferaterne, hvordan vi skal gøre det, står der. For Martinus Institut. Så nu er vi på kursen. Publikationer, de ligger nede på 70-75. Jeg mener ikke, det har noget at gøre med måden at udgive verden på. Og så er det, Martinus taler så også et andet sted omkring at færdiggøre jordmennesket 3.000 år. Bum, bum, bum. Altså, ganske enkelt. Ingen resultater med publicering, rette, bearbejde, færdiggør af andre til udgivelse. Så det er også den kultur, vi har at gøre med. Udover en uvidenhed, så vil jeg næsten sige en bedre videnhed. Så NI's to erfaring på de oprindelige kilder. Hvilke kilder? Det er løgn. Og så erfaringen. Det er latin. Det er latin. Det er simpelthen latin. Erfaringen på NI, det er det, jeg kalder for latin. Erfaringen på NI er en selvopfattelse eller forestilling. En kultur af selvhævdelse hos rådet ud fra følgende trosdogme. Han sagde, efter min bortgang er rådets vilje. Min vilje. Der er der virkelig noget, vi skal se på. Fordi det er altså en kultur, som rådet har siden Martinus bortgang. Så vi skal simpelthen se på... Vi skal se lidt teaterforestilling. Vi skal gå ind og se på lidt latin. Vi skal se på den apostolske succession. Og det er præstindvielse i den danske folkekirke. Holdspålæggelse. Når man indviger en ny præst, så bliver præsten holdspålagt. Og jeg kommer ind på, hvad det betyder, hvad det er overhovedet i. Så apostolisk konstitution, præstindvielse i den danske folkekirke, det er sat lighedstegn med optagelse af et rådsmedlem på NI. Ja. Men først et rådsreferat om at være indsat af Martinus og forsynet. Vi er i 74, og Martinus siger, ej, den højeste dekoration, vi kan have, er vor venlighed over for vor næsten. Men i og med, at det bliver så, er der rådsmedlem, men i og med, at det bliver accepteret, og det er en holdning, som bliver almindelig, så bliver du heller ikke forlenet nogen ved højere værdighed, men for eksempel at være medlem af bestyrelsen. For der er ingen, der vil taksere det til at være sådan. Og hvis der ikke er nogen medlemmer i bestyrelsen, der føler det sådan, så vil det problem jo være løst. Det er et problem at føle sig højt hævet. Martinus, ja, og det kan heller ikke føles, fordi enhver kan jo komme i bestyrelsen. Det var dengang rådet ikke havde fået navnet rådet, men blev kaldt for bestyrelsen. Titlen på bestyrelsen, altså rådet, kom senere i løbet af 70'erne. Enhver kan jo komme i bestyrelsen, når man opdager, at vedkommende er rar. Det skal, som jeg sagde før, være fremragende, kærligt menneske. Og nu kan man så sige, at man skal nok ikke gå på jagt.
samme rådsmøde lidt senere. Altså, vi er inde i det samme rådsmøde. Så kommer man, først kommer der en sætning her fra et rådsmedlem, bestyrelsesmedlem. Nej, men jeg forestiller mig, at hvis han siger noget, og man så forholder ham, at det er imod analyserne, det er imod det, Martinus har sagt, hvis det så er en meget intelligent mand, intelligensgrundenergi, som vil sige, at ja, det har du ikke forstået rigtigt. Martinus mener i virkeligheden sådan og sådan, Martinus. Men det kan man ikke tage til følge, altså. Verden må bøje sig for de mennesker, der er af Gud indsat. Jeg vil sige det sådan, for mig er I af Gud indsat, og bestyrelsen skal være, så at sige, at forsynet indsat, at der kommer en fremmedmand og siger, det er galt, og det er ikke rigtigt. Martinus, hvis der var kommet en mand og havde sagt til Moses, du skal ikke tage dig af at føre dem ud af Egypten, tror I, han ville have bøjet sig for det? Ej, vi skal heller ikke bøje os. Vi har fået den mission. Og der er ingen andre, og vi har ingen konkurrenter. Og der er ingen, der har analyser, der er højere. Det har de ikke. Så bestyrelsen og rådet har fået den mission at have ophavsretten til analyser, der ikke findes højere. Hvad går rådets ansvar eller mission ud på? At ændre i det efterladte værk? At udgive uafsluttede manuskripter? Eller at de analyser, som ingen konkurrenter har, er færdige som et litterært arbejde for fremtiden, afsluttet og kun dette til udgivelse efter Martinus' vilje, og som rådet dermed bliver indsat til at administrere. Selvfølgelig er det det sidste. Og så skal vi ikke bøje os. Tænk, at man kan sige op. Hvis der nu kommer en meget intelligent mand og siger, at du tager fejl, og tænker, og tager det op. Nå, undskyld. Men det er jo det, de gør. Ja, det er jo lige det, der sker. Det er jo lige det, der sker. Jamen, det er jo... Så er et rådsmedlem indsat som person, som et ufærdigt jordmenneske til at udfylde Martinus' plads og dermed lave sin egen dispensation? Eller er et rådsmedlem indsat til en funktion i at virke efter Martinus' hensigt og vilje med værket, det tredje testamente, Kristus missionens udkommegørelse? Så det at være indsat af forsynet, det er at træde ind i en funktion, ikke som et ufærdigt jordmenneske, som person. Så har vi MI igen fra artiklen. I overensstemmelse med Martinus' eget ønske var det rådet, der skulle have det fulde ansvar for den fortsatte virksomhed. Og så har jeg bare lige, virksomhed, er det virke eller forretning? Man kan godt kalde en virksomhed for ens virke, men hvad har vi her at gøre med? Og så, han sagde, efter min bortgang og råds vilje, min vilje, men Martinus ønske, det er det samme som Martinus vilje og hensigt med det tredje testamente, og det skal resultere i rådets ansvar, opgave og mission. Ikke min vilje, som rådsmedlem. Men det afføder sig bare, at spørgsmålet var nu rent praktisk, hvad der efter bogudgivelsen af det tredje testamente, der skulle ske med de efterladte manuskripter, og så selvfølgelig helt grundlæggende holdning til udgivelsen af det tredje testamente. Hold da op! Nej, ved I hvad? Det er perfekt! Fordi nu stopper vi, og så skal vi se på det symbol, og så også på livets bog symbol. Vil du, Margit, hvis du lige vender tilbage til forrige? Ja. Jeg undrer mig. Skrev det bogen udgav, skrev du din tredje med i løg? Nej, ikke i 82, at det kom der. Nej. Eller kom i november 81? Kom. Ja. Nej, det var stadigvæk med i. Jeg tror, det bliver ændret, i 89, at det bliver ændret, eller op i 90'erne, så ændrer de det til løg. Altså, og det kom sådan fra et forlæg? Nej, det er rådet. Det er jo
bare lidt skøj på plads. Ja. Okay. Også det der, han sagde, at man bor gammel råd syge. Det er jo fejlfortolkning. Altså, hvis man tænker skulle sige det, så ville han sige, ikke min vilje med råd syge. Jo, eller det er jo tuddomssyge, det er jo kun lavsyge, som er råd. Det er totalt lavsyge. Det er jo hvad, Søren, jeg tænker, at du ikke slukker, fordi vi skal til at have noget at spise. Er det ikke rigtigt? Skal vi slukke den? Jeg ved ikke, hvordan man slukker, det må jeg så også. Det ved jeg, ja. Bakke, kan jeg slå? Du kan slå.